Hej alle sammen. Nu skal vi lige se, hvordan det er, man dividerer, hvis man har glemt det. Det kan være, at vi har et divisionsstykke, der hedder 2 divideret med 5. Og for at gøre det, så siger man, at man siger det altid i rækkefølge. Man siger 2 divideret med 5. Og det sidste, man siger, det er altid det, man skal sætte øverst i ballonen, når vi bruger den her ballonmetode. Så vi sætter 5 herop, og sætter en streg ned, og så skriver vi 2 her. Så sætter vi en streg bagved, og nogle nuller. Kan 5 være inde i 2? Det kan det simpelthen ikke. Det kan det ikke. Så vi streger ned, skriver 0 og tager 2 med ned. Kan 5 være inde i 20? Hvis vi tager 5-tabellen, så hedder det 5, 10, 15, 20. Altså man hopper 4 gange på 5-tabellen. Så der skal stå 4 hernede. Nu har vi et svar, der hedder 0,4. Jeg håber, det hjælper jer lidt. Held og lykke med det. Hej hej.